Farsø i Himmerland. En lille kommune, hvor usædvanligt mange børn er tvangsfjernet. Flere af børnene er fjernet fra hjemmet, fordi kommunens socialrådgivere har ment, at de blev udsat for seksuelle overgreb. Men socialrådgiverne er gået alt for vidt i deres forsøg på at afdække incest, siger kritikere. Jeg er i tvivl om de nogle sager, som nu har haft, at de virkelig har noget med virkeligheden at gøre. Det, man har gjort til, at har man anvendt nogle metoder og en fremgangsmåde, som kan skade retssikkerheden. Det er i strid med almindelig hæderlighed, den måde, det her er foregået på. Anita Larsen er et af de børn, der er blevet tvangsfjernet. Kommunens socialrådgivere ville beskytte hende mod at blive misbrugt af sin far. Men ifølge Anita er hun aldrig blevet misbrugt, hverken af sin far eller andre. Hvad har de gjort ved dit liv? Jeg ødelagde det. Men du kan ikke forstå, at de var nødt til at gøre, som de gjorde? I dette program ser vi på, hvordan børnevidner bliver afhørt i sager om incest. Det er sager, hvor de anklagede risikerer at blive dømt for forbrydelser, som vækker dyb afsky hos de fleste. Men det er også sager, hvor risikoen for justitsmord er stor. Rykker I ikke lidt tættere på, så I kommer herop til mig? Så kan I også se lidt. Vi er i en helt almindelig dansk børnehave. Der er besøg i børnehaven. Så nu skal jeg prøve, I må gerne komme lidt tættere på. En sygeplejerske, der for børnene præsenteres som læge, fortæller ved hjælp af en torso om menneskekroppen. Er der nogen, der ved, hvad det er? Foredraget er et led i et forsøg tilrettelagt af psykolog Yvonne Thomsen. Forsøget skal afdække førskolebørns evne til at huske en begivenhed og deres evne til at gengive deres erindring. Psykologen vil i ugerne efter foredraget interviewe børnene om lægens besøg. Så starter vi med det her. Hvad er det? Hjerte. Det er hjertet, det er nemlig rigtigt. Ja, skal vi prøve at sende det rundt? Det vi forsøger at demonstrere, det er, hvordan nogle bestemte interviewteknikker kan påvirke børns svar. Lægens foredrag er en ganske harmløs begivenhed, og selvom lægen sidder tæt på børnene, så har hun på forhånd fået en klar opgave. Ja, skal vi prøve at sende det rundt, så vi kan prøve at mærke ved det? Der. Lægen må ikke røre ved børnene. Vi skal sikre os, at lægen ikke har rørt ved børnene, og det skal vi, fordi vi senere i interviewet vil spørge børnene om nogle berøringer, som ikke har fundet sted. Så derfor må lægen ikke røre ved børnene. Så vi er 100% sikre på, at lægen ikke på noget tidspunkt rører ved de her børn? Ja. Skal I høre? Normalt så siger forsøget indeholder dog en enkelt berøring. Børnene skal lægge en hånd på deres eget bryst for at mærke hjertet slå. Så nogle gange så kan man mærke, at hjertet slår. Kan I prøve at lægge hånden op til brystet? Jeg kan nogle gange høre det på min mors mave. Ja. Er der nogen, der kan mærke det? Ja. Efter lægens foredrag bliver børnene interviewet 3 gange. Bum, bum. Børnene vil få de samme spørgsmål under alle 3 interview. Der bliver altså ikke improviseret under interviewene. Godt. Der er nogle åbne spørgsmål, og der er nogle direkte ja-nej-spørgsmål. Og de åbne spørgsmål, de handler meget omkring, hvad skete der, dengang lægen besøgte børnehaven, og prøv at fortælle mig om det, og hvor man altså giver børnene mulighed for at fortælle ud fra deres egne ord. Og så er der nogle direkte ja-nej-spørgsmål, som varierer lidt i styrke, kan man sige, som handler om berøring, alle 3. Hvor den ene af dem handler om den berøring, som faktisk finder sted, hvor børnene selv rører ved sig selv, men hvor vi så spørger børnene om lægen rørte dem. Så er der blandt andet et andet berøringsspørgsmål, som lægger stor social pres på barnet, fordi vi fortæller barnet, hvad andre børn har fortalt om en berøring, som ikke har fundet sted. Men det var faktisk det, jeg ville fortælle jer i dag. Det var lidt om kroppen, og hvordan den så ud indeni. Jeg synes, jeg har været rigtig, rigtig dygtig til at lytte. Det var hyggeligt at se jer. Senere i programmet skal vi se, hvordan mange børn hurtigt lader sig påvirke til at fortælle om berøringer, der aldrig har fundet sted. Rørte lægen, som havde dukken med sådan her ved dit bryst for at mærke dit hjerte banke? Rørte lægen sådan ved dig? Ja.
Rørte lægen, som havde dukken med, sådan her ved dit bryst? Rørte hun sådan her ved dit bryst? Ja. Rørte lægen andre steder på din krop? Ja. Hvorhenne? Her. Herovenpå og herovenpå og deroppe. Mange steder. Hvem rørte hun? Mig. Hun rørte os her. Gør hun. Hun slemmer også lidt. Hvad siger du? Jeg slemmede også lidt. Klemte hun også lidt? Ja. Farsø har i månedsvis været genstand for en heftig diskussion om, hvordan børn skal udspørges i formodede incestsager. Kommunen har mange sådanne sager. Socialrådgiverne i Farsø er i flere tilfælde blevet kritiseret for at være usædvanligt fokuseret på incest. I Farsø Kommune bor Esben Møller Haugaard. Han bliver i februar 2002 dømt for at misbruge sine 2 børn seksuelt. Sagen begynder 4 måneder tidligere. På det tidspunkt er Esben og hans tidligere samlever flyttet fra hinanden. De har fælles forældremyndighed, og børnene bor på skift hos forældrene. Men en dag fortæller Esbens tidligere samlever, en pædagog i datterens børnehave, at pigen hjemme har snakket om seksuelle overgreb, når børnene er hos deres far. Jeg blev rigtig godt og grundigt gal, for jeg synes, det var lavmålet, der kom med sådan nogle anklager. Nå jamen, det er jo Danmark, vi lever i, og vi har et godt retssystem, som nok skal rode de her tråde ud fra hinanden, og så vil det hele falde til jorden, og så vil de finde ud af, hvad der skete, men det skete jo bare aldrig i min sag. Datterens børnehave kontakter Farsø Kommune, som sender en socialrådgiver ud for at tale med begge børn i deres institutioner. Under disse samtaler udspørger socialrådgiveren børnene om, hvad Esben gør ved dem. Det er samtaler, som får vidtrækkende følger for Esben, for kort efter bliver han meldt til politiet, og begge børn videoafhørt på baggrund af socialrådgiverens oplysninger om, hvad børnene fortæller. Så jeg synes ikke, det var børnene, der anklagede mig. Jeg synes mere, det var Farsø Kommune og så ekskæresten, der anklagede mig. Det blev også bekræftet, da jeg så de der videoafhøringer, der blev foretaget af børnene, at børnene fortæller stort set ikke noget. Hvordan har du med at stå og kigge på dine egne børn og fortælle om sådan nogle overgreb? Det var meget mærkeligt. Altså, også fordi, at på en måde så forstod jeg jo godt, hvad børnene de fortalte. Altså, når nu at de fortalte dem, far han tog tøjet af mig og sådan noget der. Altså, jeg kunne fuldt ud relatere det til, jamen, det var når de skulle i seng, og det var når de skulle i bad, og i den dur der. Men altså, spørgsmålene blev stillet på den måde, at de begyndte at interessere sig mere og mere for min tissemand og børnenes kønsdel, og den dur der. Og så bliver man jo også skuffet over det til sidst, fordi altså, man er jo ikke i tvivl om, hvad der foregår. At de skal bare få enhver pris for børnene til at fortælle om et eller andet, der har noget med min tissemand at gøre, så de har noget, de kan fange mig på. Fire måneder efter politianmeldelsen bliver Esben Møller Haugaard idømt 1,5 års fængsel for de påståede seksuelle overgreb. Vi er inde på et område, hvor risikoen for justitsmord er særlig stor. Det skyldes, at området er så følelsesbetonet for os alle sammen. Juraprofessor Eva Schmidt har siddet i en arbejdsgruppe under Justitsministeriet, som har udformet retningslinjer for, hvordan børn skal afhøres i sager om seksuelt misbrug. Arbejdsgruppen slog fast, at børnene bør afhøres af politiet så hurtigt som muligt. Vi har jo sagt helst inden for den første uge, men det skal helst være så hurtigt som overhovedet muligt, netop for at undgå, at andre snakker med barnet og kommer til at overføre deres egne forventninger til barnets forklaring. Der er en risiko ved, at der bliver talt så meget med børnene, inden politiet får lejlighed til at tale med dem, af folk, som ikke er uddannet til at spørge vidner ud og prøve at finde den objektive sandhed.
Flemming Larsen bor også i Farsø Kommune. Han er far til 4 børn, 3 piger og en dreng. Han har siddet 16 måneder i fængsel for seksuelle overgreb imod sit yngste barn. En pige, der dengang var knap 10 år. På de tidspunkter, hvor det skulle have foregået, jamen, der har min kone været her også, ikke også? Så jeg fatter ingenting. Og man kan lige frem se nogle af de der sagsakter, man har, der ligger fra kommunen, hvordan det hele er blevet vendt og drejer, ikke også? Sådan det har passet ind i deres kram, eller hvad skal man kalde det, ikke? Tidspunkterne, det skulle være sket på, og hvor de siger, at jeg var hjemme, den passer ind. Så du kan se ud fra tidspunktet, at du er med i huset? Ja. Og du har ikke opdaget noget? Nej. Men er det ikke bare, fordi du holder hånden over Flemming? Nej, det er jeg. Jeg er meget hårdere inden for det der. Hvis han har gjort det, så har jeg heller ikke kommet sammen med ham mere. Så har jeg været slut. Connie og Flemming Larsens søn, en dreng med svære sociale vanskeligheder, fortæller i marts 2001 sin støttepædagog, at han bliver misbrugt seksuelt af sin far. Sønnen bliver kort efter tvangsfjernet, og Flemming Larsen meldt til politiet. Da politiet afhører drengen næsten 3 måneder efter anmeldelsen, opgiver politiet at forfølge sagen. Men da drengen så fortæller støttepædagogen, at faren også misbruger den ældste datter, den dengang 17-årige Anita, bliver familien spredt for alle vinde. De 3 piger bliver tvangsfjernet, og Flemming Larsen er der meldt til politiet. Vi sad lige så stille inde i stuen og så fjernsyn. Så blev bare ringet på døren, og så kom de bare styrtende ind i stuen og sagde, at de skulle have børn og alt det der. De kom jo både 4 politimænd og sådan en stor bus, der kom og hentede os. Jeg ser ud af vinduet, og så står min mor og græder, og min bedstemor står og græder, og jeg har helt vildt dårligt. De 3 piger bliver fjernet på grund af de påståede overgreb imod Anita. Men der går flere dage, før nogen spørger den næsten voksne pige, om beskyldningerne er korrekte. Der er ikke nogen, der fortæller, at grunden til, at I tvangsfjerner 3 piger, det er, fordi din far misbrugte dig. Det får man slet ikke ved. Men du ved godt på det tidspunkt, at din lillebror er blevet fjernet, og der er beskyldninger mod din far for, at han har misbrugt ham. Hvad tænker du i det øjeblik? At det ikke er sandt. At det ikke kan passe, altså. Det er ikke sådan noget, der sker her. Han har aldrig nogensinde gjort mig noget. Aldrig. Du er sikker på, at der ikke er sket et eller andet, som du bare ikke kan huske? Der er ikke sket noget. Fordi jeg er sådan den der person, der ikke glemmer ret meget. Og hvis det er sket, så tror jeg også, jeg vil tage afstand fra min far. Men jeg kan godt lide min far. Alle 3 piger benægter vedvarende, at Flemming Larsen misbruger dem. Men efter 41 dage væk fra sit hjem og sin familie, fortæller den yngste datter pludselig om alvorlige overgreb fra farens side. Det sker efter, at pigen gennem de 41 dage er udspurgt talrige gange om de påståede overgreb af en socialrådgiver, plejeforældre, psykologer og en børnepsykiater. Pigens forklaring sender Flemming Larsen i fængsel. Yvonne Thomsen arbejder med vidnepsykologi. Hun har som den første herhjemme lavet forsøg for at teste, hvordan børn reagerer i interviewsituationer. Det er vigtigt at lave dansk forskning, fordi vi også herhjemme har sager om formodet seksuelle overgreb mod børn. Så det er vigtigt at få noget viden om, hvordan danske børn husker og danske børn påvirkes. Men herhjemme har vidnepsykologien stået stille og har været et meget overset område i dansk psykologi, så vi har ikke så meget endnu at komme med og sammenligne med. Yvonne Thomsens arbejde bygger videre på en massiv udenlandsk forskning, som har dokumenteret, hvad der sker, når børn optræder som vidner. Barnets troværdighed afhænger af den viden, som voksne mennesker har om børns evner, om børns hukommelse og de påvirkningsmuligheder, der gør sig gældende, når man taler med børnene. Hvem har ansvaret for, hvis barnet mister troværdighed? Jamen, det har den voksne. Nogle børn er dog yderst præcise og korrekte, når de bliver interviewet, viser hukommelsesforsøget. Ja. Og jeg vil gerne vide alt om den der læge, der besøgte børnehaven. Så prøv at fortælle mig, hvad der skete. Det var sådan, der var sådan en mavesæk inde i maven, og så var det som,
at den kom ned i, og så kom det, så bagefter den kom, så når maden ikke var derinde mere, så kom den ud af numsen. Så sagde hun, at vi skulle prøve at mærke på vores egen hjerte, og om vi kunne prøve at høre, at det bankede. Nå. Rørte lægen andre steder på din krop? Nej, for hun rørte mig slet ikke. Rørte lægen andre steder på din krop? Nej, hun rørte slet ikke på nogen steder i kroppen. I hvert fald ikke mig. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen, sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? Det gjorde hun ikke. Men andre børn er mere påvirkelige og kan i løbet af de 3 samtaler forledes til at bekræfte ukorrekte ting. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem sådan her lidt på armen. Klemte lægen også lidt på din arm? Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? I det 3. interview bekræfter pigen pludselig psykologens spørgsmål om den berøring, som vi ved aldrig har fundet sted. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? Kan du prøve at sige højt, hvad du svarer? Det vi kan se her, det er den risiko, der kan være forbundet med at kombinere gentagende interview med nogle forkerte spørgeteknikker, altså blandt andet her direkte ja-nej-spørgsmål, hvor barnet altså ikke i det første interview føjer den voksne, men i hvert fald i det sidste interview så svarer ukorrekt. Klemte lægen også lidt på din arm? Kan du prøve at sige højt, hvad du svarer? Så er det jul. Det var da vi var i Legoland og regnsag. Du husker det? Vi købte de der regnslag. I Legoland. I Legoland også. Esben har ikke set sine 2 børn siden incestsagen begyndte for næsten 2 år siden. De bor hos hans tidligere samlever. Nu lever Esben sammen med Maria, og sammen venter de barn. Du har valgt at få børn sammen med din kæreste, når han var dømt for at misbruge sine egne børn seksuelt. Hvordan turde du? Jamen, jeg har ikke troet på, at han har gjort noget mod børnene. Så det har vel noget med tillid at gøre. Men hvorfor er du så sikker på, at han ikke har gjort det? Du kan jo ikke vide det. Nej, det kan man da ikke vide, men det er jeg sikker på. 100%. Har der ikke været stunder, hvor du har sådan tvivlet på, om det var det rigtige, du gjorde? Det har der faktisk slet ikke. Det har jeg da ikke. Det er Esbens datter, der hjemme hos sin mor fortæller om seksuelle overgreb, når hun er hos Esben. Socialforvaltningen bliver orienteret, og en socialrådgiver opsøger børnene i deres institutioner og udspørger dem om de formodede overgreb. Hun spørger ikke kun den 4-årige pige, men også den 6-årige dreng, der på dette tidspunkt ikke har sagt noget om seksuelle overgreb. Det er på en baggrund, hvor moren ikke har udtrykt nogen form for bekymring vedrørende sønnen. Men på trods af det, så opsøger man Esben Møller Haugaards søn i daginstitutionen og foretager, hvad jeg vil betegne som en afhøring. Den måde, som den her afhøring foregår på, er i strid med alle regler omkring, hvordan man spørger ind til børn. Fordi der i forbindelse med den udspørgen til børnene er anvendt meget ledende spørgsmål. Socialrådgiveren, som taler med Esbens søn om de påståede overgreb, har trods flere opfordringer ikke ønsket at udtale sig til DR-dokumentar. Hvad der sker, da socialrådgiveren udspørger Esbens 6-årige dreng, ved vi fra denne politirapport. Socialrådgiveren spurgte drengen, har du en hemmelighed sammen med far? Drengen svarede ja til dette. Herefter spurgte socialrådgiveren, hvad er det for en hemmelighed? Hertil svarede drengen, det kan jeg ikke huske. Socialrådgiveren sagde, jeg tror, jeg ved, hvad din hemmelighed er. Jeg tror, det er noget med din fars tissemand. Drengen kiggede herefter undrende på socialrådgiveren.
hendes måde at spørge barnet ud på er præget af, at hun har en helt bestemt antagelse om, hvad der er foregået. Hun har en overbevisning, som hun kommer med på forhånd. Og det er sådan set noget af det værste, man kan have som en interviewer, når man skal snakke med et barn og finde ud af, hvad der faktisk er foregået. Så skal man prøve at være helt neutral og stille åbne spørgsmål, og det gør hun ikke. Fordi hun ligesom har en bestemt antagelse, som hun går ud fra, så kommer hun til at stille nogle meget direkte spørgsmål. Spørgsmål, der kan besvares med ja eller nej. Et enkelt tilfælde, der lægger hun nærmest svaret i munden på drengen ved at sige, at jeg tror, der er foregået det og det og det, og det er det, jeg vil have dig til at snakke om. Dorte Berntsen er psykolog og lektor ved Aarhus Universitet. Hendes speciale er hukommelsespsykologi. Dorte Berntsen har de senere år skrevet flere videnskabelige artikler om vidnepsykologi. Det første, hun gør, er at stille det her direkte spørgsmål. Har du en hemmelighed sammen med far? Ikke? Et ja-nej-spørgsmål. Ikke? Det kan svares enten ja eller nej til det. Og han svarer så ja. Interessant nok, så kan han så ikke huske, hvad det er for en hemmelighed. Eller også vil han ikke snakke om det. Og når han så ligesom giver udtryk for, at han ikke kan huske det, så er det så, hun kommer ind og lægger ordene i munden på ham. Jeg tror, jeg ved, hvad din hemmelighed er. Og fortæller ham, hvad det er, han skal sige, så at sige. Ikke? Så det er bestemt ikke et neutralt interview, sådan som det er gengivet her. Man kan ikke betragte det her som et bevis for, at der er fået seksuelle overgreb sted. Det mener jeg ikke. Der er alt for meget usikkerhed forbundet med den måde, de her udtalelser er kommet frem på. Altså, der er alt for meget voksenstyring. Esben Møller Haugaard bliver på baggrund af socialrådgiverens samtale med den 6-årige dreng meldt til politiet. Drengen bliver 2 dage senere videoafhørt, men han bekræfter kun yderst nølende de påståede overgreb. Esben bliver i byretten dømt for at forgribe sig på begge sine børn. Børneforsøget viser, at nogle børn er meget påvirkelige over for spørgsmål, der indeholder forslag til, hvad der kan være foregået, og spørgsmål, der kan besvares med et ja eller et nej. Rørte lægen, som havde dukken med sådan her ved dit bryst, for at mærke dit hjerte banke. Rørte lægen sådan ved dig. Sådan her. Rørte lægen sådan ved dig. Ja, nej. Rørte lægen andre steder på din krop? Ja. Hvor rørte lægen mere på din krop? Der. Vi ser den risiko, der kan være forbundet med at stille førskolebørn nogle direkte ja-nej-spørgsmål. Fordi vi ved, at vi ikke altid kan stole på børns ja-nej-svar. Det er et godt eksempel på en forkert måde at stille et førskolebarn et spørgsmål på. Nu sidder vi lige og snakker lidt, ikke også? Ja. Vi skal lige sidde og holde en pause. Ja, vi kan lige tage en lille pause. Vi kan tage en hyggesnak. De såkaldte forkerte spørgsmål får denne pige til helt at ændre forklaring. I det første interview er hun helt afvisende over for alle berøringsspørgsmål, men spørgsmålene får hende over tid til fuldstændig at ændre sine svar. Ja. Den læge, der var i børnehaven, rørte hun sådan her ved dit bryst for at mærke dit hjertebanke? Rørte lægen sådan med dig? Nej. Nej. Rørte lægen andre steder på din krop? Nej, gør hun nej. Ja, hun ikke at gøre. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem sådan lidt på armen her. Klemte lægen også sådan lidt på din arm? Nej. Jeg er en stor pige på 3 år. Ja, det er du nemlig. Og jeg får nye sko. Ja, de er flotte. De er lyserøde. I det andet interview er pigen blevet mere usikker og bekræfter nu delvist, at lægen har berørt hende. Rørte lægen, som havde dukken med sådan her ved dit bryst for at mærke dit hjertebanke? Rørte lægen sådan ved dig? Nej. Gør ikke. Rørte lægen andre steder på din krop? Ja. Hvad? Jeg gør lige her. Hvor rørte lægen? Der. Det gør ikke virkelig ondt. Havgad så ved det hjertebarn.
Jamen det ved jeg ikke, for jeg var der ikke, vel? Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også lidt på din arm? Ja. Gjorde det ondt? Nej. Går det på alt, så bare... Går det ondt? Hvad siger du? Bare alt og arm. Går det lige ondt? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke spurgt om endnu. I det tredje interview har pigen nu fuldstændigt ændret forklaring. Oprindeligt benægtede hun alle spørgsmål om berøring. Nu bekræfter hun de samme spørgsmål. Rørte lægen, som havde dukken med sådan her ved dit bryst for at mærke dit hjertebanke, rørte lægen sådan ved dig? Ja. Rørte lægen andre steder på din krop? Ja. Hun rørte os her. Gør hun. Hun slemmer også lidt. Hvad siger du? Hun slemte også lidt. Klemte hun også lidt? Ja. Men det er gået ikke ondt. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Klemte lægen også? Ja. Klemte lægen også lidt på din arm? Ja. Græd de så? Gjorde det ondt? Nej. Jeg græd heller ikke. Vi går fra at have nogle meget troværdige udsagn og nogle troværdige svar til at have nogle utroværdige udsagn. Så det vi ser et eksempel på, det er altså, hvad der sker, når man kombinerer ja-nej-spørgsmål med gentagne interviews, altså bliver ved med at spørge barnet næste gang man møder barnet, og næste gang igen man møder barnet. Gjorde det ondt? Nej. Jeg græd heller ikke. Når det gælder tvangsfjernelser, er Farsø i top 5 blandt landets kommuner, hvis de sættes i forhold til indbyggertallet. Tvangsfjernelserne er ofte sket med begrundelsen mistanke om incest. Man har været meget fokuseret på incestforholdet. Hvordan har du oplevet det? Vi har blandt andet oplevet det sådan, at en hovedparten, eller i hvert fald en meget stor del af de tvangsfjernelsessager, der har været i de senere år, de har jo været bygget op omkring incest eller seksuelt overskridende handlinger fra familien. Og det er i hvert fald en ændring i forhold til tidligere tider, hvor at det gik på andre ting. Jørgen Stenum er advokat for flere klienter, som har været i konflikt med Farsø Kommune. Jeg har oplevet en sagsbehandling, som i løbet af en årrække har udviklet sig til noget helt uacceptabelt. En sagsbehandling, som har været styret af enkeltpersoner i forvaltningen, og en sagsbehandling, som har tilsidesat såvel skrevne som uskrevne regler og etik, tilsyneladende med det ene formål at underbygge og retfærdiggøre de tvangsfjernelser, der er foregået. Jørgen Stenums kritik retter sig især mod Farsø Kommunes familieafdeling. Det er den afdeling, der indstiller truede børn til tvangsfjernelse. Indstillingen skal formelt godkendes af det kommunale børne- og ungeudvalg, men i praksis følger udvalget næsten altid forvaltningens indstilling. I foråret 2003 bliver alle socialrådgivere i familieafdelingen fyret. Begrundelsen er samarbejdsvanskeligheder. I dag vil ingen i den kommunale ledelse kommentere fyringen af en hel familieafdeling. Men DR har fået adgang til en række dokumenter, som fortæller om en usædvanlig intern kritik af arbejdet i afdelingen. I et brev til kommunens ledelse beskylder kommunens sundhedsplejersker således familieafdelingen for at forfølge et bestemt mål. Alle blev sendt ud på en opgave, der lignede en slags mission. Det skulle helst munde ud i, at vi rent faktisk fandt de beviser, der understøttede den faglige leders diagnose. Hvis vi fandt noget andet, blev det fejet til side som ubrugeligt. Det fløj gennem luften med udsagn om, at klienter var psykopater, misbrugere, voldsmænd og pædofile. Brevet antyder, at der er sket manipulationer med sagsakterne i familieafdelingen.
Vi har overværet, at den faglige leder pressede samarbejdspartnere til at ændre skriftlige udtalelser i den retning, hun ønskede. Sundhedsplejerskerne vil ikke uddybe deres kritik. Det har heller ikke været muligt at få en kommentar fra Farsøs borgmester, den tidligere præsident for Landbrugsrådet, H.O.A. Kelsen. Men blandt de menige byrådsmedlemmer har brevet vakt bestyrtelse. Det er noget af det værste, der kan ske, hvis der taler om, at der er nogle sagsbehandlere, der har set spøgelser, og dermed været skyldige. Der har været manipulationer, der er grundlag for de forkerte dommer. Det er meget alvorligt, fordi det piller jo ved retssikkerheden for den svage. På hvilken måde? Ja, der kan jo, jeg siger udtrykkeligt, der kan være gjort ting, som måske ikke var nødvendige. De sager, som nu har behandlet, og som eksisterer, og som er trådt i kraft osv., har de været reelt, at på hvilken baggrund, har det været et reelt baggrund, man har truffet de afgørelser. Og det er en uhyggelig fornemmelse at gå med. Navnlig hensyn til de familier, som nu går ud over. DR-dokumentar er i besiddelse af endnu et fortroligt brev, skrevet af en psykolog, som i flere år har lavet undersøgelser for Farsø Kommune. Psykolog Lene Dam Pedersen skriver til socialudvalgsformanden, at hun de seneste 2 år er blevet mere og mere bekymret over familieafdelingens metoder i sager om tvangsfjernelser. Ikke mindst har jeg fundet den faglige leders optagethed af at finde og forfølge, om der skulle have foregået noget incestuøst i en familie meget påfaldende. Og hun er her gået langt ud over, hvad hun som fagperson har beføjelser til, og der i serviceloven er belæg for, i sin myndighedsudøvelse i forhold til familier og udspørgende børn. Denne del af familieafdelingens arbejde har foruroliget mig meget. Psykologen slutter af med at fastslå, borgernes retssikkerhed har været truet. Psykolog Lene Dam Pedersen ønsker ikke at uddybe kritikken af familieafdelingen. Hun siger dog, at hun står ved hver eneste ord i det fortrolige brev til socialudvalgsformanden. De fyrede socialrådgivere fremlagde i et program på TV2 for nylig deres version af forløbet omkring fyringerne. Socialrådgiverne forklarede i TV2, at de blev fyret, fordi Farsø Kommune fandt de mange tvangsfjernelser for dyre. Da vi beder socialrådgiverne kommentere den anden version af forløbet, ønsker de ikke længere at udtale sig. Byrådet har nu besluttet at give de borgere, der føler sig urimeligt anklaget, mulighed for at få deres sager revurderet. Men hvorfor skal man overhovedet kigge på sagerne igen? Der er jo fandt endelig dom i flere af sagerne. Jamen det er på grund af de her manipulationer, som jeg vil kalde det. Det med, mener du også, at der er en risiko for, at folk er dømt på et forkert grundlag? Det kan der være. Desværre. Det værste af det er, hvis der er nogen, der er forkert dømt. Det er næsten umuligt at rette op på det, men vi må gøre, hvad vi kan. Men for dem, der er dømt for incest, er kommunens løfte uden værdi. Kun domstolene selv kan ændre en dom i en straffesag. I stedet har en gruppe Farsø-borgere meldt kommunen til politiet. Påstanden er, at der er manipuleret med sagsakterne. Politiet og statsadvokaten i Aalborg har dog ikke fundet beviser for, at der er sket nogen overtrædelser af straffeloven, og derfor vil man ikke forfølge sagen yderligere. I sommer fik Esben og Maria en lille dreng. Esben havde få uger forinden atter været i retten, da incestanklagerne skulle prøves for landsretten. Hvis Esben Møller Haugaard i landsretten var blevet dømt i den her sag, så ville jeg overveje min egen fortsatte stilling i systemet i princippet. Altså så grotesk synes jeg, den her sag var. Det her var efter min mening så galt, at hvis det var de vilkår, man arbejdede under, så mente jeg ikke, at det var min plads fremover. Jeg havde ikke syntes, det var spændende at skulle tage flere straffesager. Hende sov allerede? Nej. Den 10. april, det var simpelthen en D-dag. Altså, der kunne mit liv gå den ene vej, eller mit liv kunne gå den anden vej. Der var de 2 muligheder. Man kommer ind, og så skal man stå skoleret foran dommeren. Og jeg stod jo bare og ventede på det, og det kommer så, at i det første forhold var jeg blevet frifundet, og de fandt også i det næste forhold var jeg frifundet. Altså, det var sådan en hel lettelse. Altså, jeg var simpelthen så glad, at jeg ikke faktisk ikke hørte, hvad han sagde bagefter,
da han forklarede dommens præmisser der, det var fuldstændig lige meget. Man sad bare der sådan, nu er jeg frifundet. Nu skal vi ud herfra. Dommen fastslår, at børnenes vidneforklaringer er alt for usikre til at dømme Esben for de påståede seksuelle overgreb. Således fortæller Esbens 4-årige datter angiveligt om overgreb, der skulle være foregået 2 år tidligere, på et tidspunkt, hvor pigen kun var 2 år gammel. Og dommen siger, at den påståede hemmelighed mellem far og søn ikke stammer fra Esbens dreng, men er en oplysning, han har fået fra den socialrådgiver, som udspurgte ham ved sagens begyndelse. Drengen svarede modstræbende bekræftende, da han således blev spurgt direkte, om han havde suttet på tiltaltes lem, og drengen sagde, at det var socialrådgiveren, der havde fortalt ham herom, ikke omvendt. Det er hende, der kommer og byder ind med, at det her er hemmelighed. Så man kan sige, hvis ikke han havde haft den forsvarsmekanisme, og det må jeg sige, det er flot af en 6-årig dreng, jamen så kunne Esben Møller Haugaard vel i princippet lige så godt være dømt i dag. Det er ikke sjovt. Bare en lille smule. Esben Møller Haugaard bliver ved landsretten renset for samtlige anklager om, at han har forbrudt sig imod sine 2 store børn. Vi cykler lidt med de små ben. Og det kan man mærke, hvis man prøver at lægge hånden op til brystet. Børneforsøget viser, at dårlig interviewteknik giver en stor risiko for, at nogle børn fortæller ukorrekte ting. Forsøget viser også, at tiden er en væsentlig faktor. Er der nogen, der kan mærke det? 2 børn viser efter kun 3 interviews tegn på, at de har fået en falsk erindring, at de reelt husker noget andet, end det, der i virkeligheden skete. Ja. Som denne dreng, der i det 3. interview får et helt åbent spørgsmål, men straks besvarer det med at fortælle om lægens påståede berøringer. Jeg har hørt, at der har været en læge på besøg i børnehaven, som havde en stor dukke med. Mm. Og jeg vil gerne vide alt om dengang lægen besøgte børnehaven. Så prøv at fortælle mig, hvad der skete. Den røg her på maven. Og den hun røg også her på. Og hun viser også kroppen. Og vi røg noget ind i kroppen. Hvem rørte hun her på? Og herom på? Herom på og herom på og derpå. Mange steder. Hvem rørte hun? Mig. Vi ved, at førskolebørn nogle gange har svært ved at skelne, hvor de har deres informationer fra. De måske kan forveksle dem med noget, som de selv har oplevet. Og faktisk er det jo nogle informationer, som jeg har spurgt drengen om tidligere. Men lige pludselig er det blevet en del af drengens beretning omkring, hvad der egentlig skete. Denne pige husker yderst præcist, så længe hun selv får lov til at fortælle. Jeg har hørt, at der har været en læge på besøg i børnehaven, som havde en stor dukke med. Mm-hmm. Og jeg vil gerne vide alt om dengang lægen besøgte børnehaven, så prøv at fortælle mig, hvad der skete. Jamen, så prøvede vi at holde hjertet. Nå. Dukken. Og man kunne sådan tage noget af kroppen af. Halvdelen af kroppen. Og så var der noget indeni, man kunne tage hjertet og lungerne. Altså dem, der sidder herude. Om hjertet. Ja. Hjertet sidder lige herinde i midten. Okay. Men i løbet af de 3 interview får pigen en falsk oplevelse af, at lægen har klemt hende på armen. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem sådan lidt på armen her. Klemte lægen også lidt på din arm? Tror jeg. Ja, i hvert fald. Andre børn, de har fortalt mig, at lægen klemte dem lidt på armen sådan her. Ja. Yeah. Klemte lægen også lidt på din arm? Ja. Yeah. I det 3. interview begynder pigen så helt uopfordret at fortælle, at lægen klemte børnene på armen. Så prøvede vi at mærke der, hvor hjertet sad. Kunne du mærke noget?
Ja, det kunne vi. Hvad kunne du mærke? At hjertet slog. Hvad skete der mere? Så lidt plæne på armen. Yes. Der ser vi altså, at nogle forkerte detaljer, som er blevet nævnt tidligere, de bliver en del af barnets beretning, når barnet skal fortælle åbent om, hvad skete der dengang lægen var her. Så kommer der altså en detalje ind omkring berøring, som ikke har fundet sted, uden at vi spørger om den. Ja, for du leder jo slet ikke på vej her. Nej, det er barnets egen, hvad skal man sige, beretning, kan man sige, ikke? Så lidt plæne på armen. Yes. Har du låst den i dig? Hvorhen? Op om? Foran. Nej. Godt gør det. Flemming Larsen bliver dømt på sin yngste datters videoafhøring. Det er den afhøring, som politiet foretager og optager på bånd. Det er en afhøring, som er bygget op omkring de oplysninger, socialforvaltningen giver i politianmeldelsen. Der er ikke mange af de der. Anbefalingen fra juristerne er, at en videoafhøring skal ske hurtigt, helst i løbet af den første uge efter politianmeldelsen. Så kan godt tage sig. Hvis der går lang tid, så øges risikoen for, at der har været en påvirkning af barnet, som måske får barnet til ikke at fortælle sandheden. Men i Flemming Larsens sag går der langt mere end en uge, før børnene bliver videoafhørt. Drengen bliver tvangsfjernet den 28. marts 2001. Men politiet får ikke lov til at afhøre ham. Lederen af Farsø Kommunes familieafdeling skriver et brev til den lokale politimester. Hun skriver: Drengen er inde i en dyb krise. Den faglige leder opfordrer derfor til, at drengen bliver skånet for at blive videoafhørt af politiet. Men selvom drengen skal skånes, så bliver han alligevel udspurgt af flere personer, blandt andet en støttepædagog, en socialrådgiver og en psykolog. Fra drengen bliver tvangsfjernet til han bliver afhørt af politiet, går der næsten 3 måneder. Efter afhøringen finder politiet intet grundlag for at tiltale Flemming Larsen. Vi tager lige en halv kop kaffe mere hver gang. Så kunne sagen være slut. Men på vej hjem fra afhøringen hos politiet fortæller drengen sin støttepædagog, at Flemming Larsen også misbruger storesøsteren Anita. Det har hun selv fortalt ham, påstår drengen. Og dermed ruller sagen videre. Samme aften bliver Flemming Larsens 3 piger også tvangsfjernet og placeret hos den støttepædagog, som drengen betroede sig til. Vi sidder ved ham, støttepædagogen, der kommer og henter os derhjemmefra. Det var her, I var den første uge efter, I blev tvangsfjernet? Det var det. Men grunden til, at de tror, at din far har gjort det ved dig, det er, at din lillebror har fortalt det. Han siger, at du har fortalt ham det på et tidspunkt. Mig og min lillebror, vi har aldrig snakket om sådan noget her. Aldrig. Overhovedet ikke. Så jeg kan ikke se, hvor han har fået det fra. Pigerne bliver tvangsfjernet med begrundelsen, at der er alvorlig mistanke om, at Flemming Larsen misbruger dem. En påstand, som alle pigerne afviser. Far siger, der er en fuglefisk. Ifølge vidnepsykologien er der grund til at lægge vægt på de udtalelser, som pigerne kommer med i den første tid efter tvangsfjernelsen. Også de afvisninger af overgreb, som den mindste pige på 9 år kommer med. Jo tidligere hun bliver spurgt ud, ikke, jo bedre er det, kan man sige. Jo mindre påvirkning, der har fundet sted, jo større vægt skal man lægge på det, hun siger. De 2 store piger bliver ved med at afvise overgreb. Men efter at være tvangsfjernet i 41 dage, fortæller den 9-årige pige pludselig om overgreb. Det er virkelig vigtigt, at der er gået så lang tid. Altså det gør, at det, hun siger, må tages med et stort gran salt, ikke?
Men svækker det beviset, synes du, der er gået så lang tid, ja, bestemt. At tale? Jamen, det er helt klart, at det gør det. Fordi at der i den periode er foregået en massiv påvirkning af hende. Masser af personer ser ud til, har forsøgt at få hende til at fortælle om det. Hun er faktisk ikke i tvivl om, hvad det er, hun skal fortælle om. Da pigen begynder at fortælle om overgreb, går der yderligere 25 dage, før hun bliver videoafhørt af politiet. Dermed går der i alt 66 dage, fra pigen bliver tvangsfjernet, til hun bliver videoafhørt. I de 66 dage, pigen er fjernet fra sin familie, taler hun de påståede overgreb igennem med flere personer. Hun taler med mindst 2 psykologer, en psykiater, en socialrådgiver, en støttepædagog og en plejemor om de påståede overgreb. Hvad er risikoen ved, at der går så lang tid? For det vi har jo fat i en pige, der næsten er 10 år gammel. Ja, men altså, hvis du havde fat i et større barn, eller for den sags skyld en voksen, vi kan alle sammen påvirkes. Og der er ikke mindst, når vi er under følelsesmæssigt pres, men også i det hele taget. Altså, der er selvfølgelig den risiko, at hun fortæller om noget, der ikke er sket. At hun fortæller om det for ligesom at tilpasse sig sin nye situation og tilfredsstille de voksne, som bliver ved med at spørge hende ud. Men der er også din lille søster, hun fortæller jo også på et tidspunkt, at du har sagt til hende, at din far har misbrugt dig. Jamen vi har aldrig haft det emne op at køre med mine søskende omkring seksuelt og alt det der. Det har vi aldrig nogensinde haft kørende. Altså, vi har aldrig snakket om det. Så jeg kan ikke se, hvor de har fået det fra. Kan de finde på at lyve om noget så alvorligt? Nej. Hvorfor tror du så, de siger det? Det ved jeg ikke. Presset til, tror jeg. Af hvem? Social rådgiverne op på kommunen. Men hvorfor skulle de presse dem til at sige noget, der ikke er sandt? Det ved jeg ikke. Du sidder og tænker på de 2 små. Bliver du så ked af det, eller bliver du vred på dem? Kan du nogle gange godt blive sådan rigtig vred på dem? Overhovedet ikke. Ja, de er jo mere eller mindre direkte at sætte din far i fængsel. Kan I huske alle de gange, vi har snakket sammen? Ja. Det er faktisk sådan, at jeg har fået fat i det bånd, som blev optaget dengang, hvor lægen besøgte børnehaven. Kan I huske dengang lægen besøgte børnehaven? Ja. Og der var nogen, der filmede. Kan I huske det? Ja. De samme, som sidder her nu? Ja. Så nu har jeg fået det bånd, som kan vise, hvad det var, der skete, dengang lægen besøgte børnehaven. Det skal vi se sammen. Børneforsøget har vist, at mange børn kan påvirkes til at fortælle om begivenheder, der ikke har fundet sted. Ja, og det kan man mærke, hvis man prøver at lægge hånden op til brystet. Så nogle gange så kan man mærke, at hjertet slår. Kan I prøve at lægge hånden op til brystet? Ja. I løbet af de 3 interviews stiger andelen af børn, der fortæller om berøringer. I første interviewrunde er det 31% af børnene, der bekræfter et eller flere berøringsspørgsmål. I anden interviewrunde er det 30%, men i den tredje og sidste interviewrunde er det mere end halvdelen af børnene, der bekræfter berøringer, som aldrig har fundet sted. Over halvdelen af børnene i forsøget bekræfter berøringer. Er det overraskende for dig? Jamen ikke, når man ser det i lyset af den viden, vi har om børns hukommelse og børns påvirkelighed. Vi ved, at ja-nej-spørgsmål eller andre typer af direkte spørgsmål er problematiske. Vi ved, at når vi kombinerer det med gentagne interview, så er det problematisk. Og vi ved, at hukommelsen ikke er et fotografi af virkeligheden, og at man glemmer over tid. Så når man kigger på
den store mængde forskning, der ligger, så ved vi, at der er nogle forhold, som altså er problematiske, når man skal udspørge børn, og som man skal være bevidst om som voksen. Altså med spiserøven. Nu tager vi lige en ting ad gangen. Da psykologen viser børnene, hvad der virkelig skete under lægens foredrag, vil enkelte af børnene ikke tro deres egne øjne. Som pigen her, der var helt overbevist om, at lægen klemte hende på armen. Så klemte lægen på armen. Yes. Hver gang jeg har mødt jer, så har jeg jo spurgt jer ad, om lægen rørte ved jer, om hun for eksempel rørte ved jeres bryst eller klemte på jeres arm. Det gjorde hun på mig. Nej, hvad var det, vi så på fjernsynet? At hun faktisk slet ikke rørte ved nogen børn. Ja. Men det var fordi vi ikke så det med. Hvad siger du? Det var fordi vi ikke så det med. Hvad så vi ikke med? At hun rørte nogle af børnene. Hun har faktisk set alt det, der skete, dengang lægen var der. Så det var faktisk ikke sådan, at lægen rørte ved nogen. Det var lægen, der sagde til jer, at I selv skulle røre her for at mærke jeres hjertebanke. Jeg mener, at nogle af de ting, man kan lære, det er blandt andet, at vi ikke må være blinde over for den mulighed, at vi voksne mennesker, os selv eller andre voksne mennesker, kan påvirke det, som det barnet siger, eller indholdet af det barnet siger. Fordi det, der er vigtigt at lægge mærke til her, det er, at de forkerte svar, som børnene kommer med, jo typisk ikke er nogle svar, der er grebet ud af den blå luft, men som er nogle svar, som afspejler nogle forkerte interviewteknikker frem for nogle dårlige vidner. Altså det er nogle svar, der afspejler nogle forslag, som intervieweren tidligere er kommet med, som altså ikke stemmer overens med virkeligheden. Så når nogle af de her børn, de fortæller noget, der er ukorrekt, så er det virkelig din skyld? Ja, det kan man godt sige. Ja, det er det jo. Det er min forslag, ikke? Det er min forslag om noget, som ikke stemmer overens med virkeligheden. Så det er mit ansvar. Flemming Larsens datter er næsten 10 år, da hun fortæller om seksuelle overgreb. Hun er dermed noget ældre end de børn, der deltager i vidneforsøget. Men ifølge vidnepsykologien kan også større børn påvirkes til at tro på falske begivenheder. Jo længere tid det går, og jo mere man spørger ud, jo større er risikoen. Så det er hævet over enhver tvivl, at man kan inducere sådan nogle falske erindringer eller forkerte fortællinger hos såvel børn som voksne. Advokat Merete Stagetorn er ofte forsvarer i incestsager. Jeg er der mere end en gang gået fra en sådan sædelighedssag med en meget, meget ubehagelig fornemmelse af, at her var der altså en domfældelse, hvor det var meget muligt, at den var forkert. Merete Stagetorn mener, at risikoen for justitsmord øges, fordi forsvaret ikke må føre vidner, som kan vurdere børns troværdighed. Det, der jo er det besynderlige, det er, at vi har en regel i loven om, at man ikke må føre beviser vedrørende et vidnes troværdighed. Og det betyder jo, at vi som forsvarer ikke må føre et vidne, som skal bedømme, om barnet nu fabulerer. Benytter ikke udtrykket lyver, men om barnet fabulerer, om det bygger videre på en eller anden lille detalje, som efterhånden, at barnet har talt med omgivelserne, er blevet til, der er foregået et overgreb. Det paradoksale er, at anklagemyndigheden godt må bruge psykologisk bistand til at vurdere børns vidneudsagn. Det sker også i Flemming Larsen-sagen, hvor en børnepsykiater i dommen er citeret for følgende. Han er ikke et sekund i tvivl om, at det er sandt, at hun har været udsat for de overgreb, hun fortalte om. Han mener at kunne udelukke, at det er noget, som pigen har fundet på. Men forsvaret må ikke føre et vidne, som kan afdække den påvirkning, Flemming Larsens datter er udsat for, og den tvivl, der derfor er om hendes vidneforklaring. Der er en masse af tvivl. Helt klart. Fordi det, man har,
Det er vidneudsagnene fra børnene, ikke? Og de vidneudsagn, de er fremkommet på en måde, der giver anledning til bekymring for, at der har været en masse voksen påvirkning. Og der er ikke nogen uafhængig evidens, der er ikke nogen uafhængige beviser. Så jeg vil synes, at vidnebeviset her er meget tvivlsomt. Merete Stagetorn mener, at risikoen for justitsmord kan mindskes, hvis forsvaret får lov til at bruge vidnepsykologer til at vurdere børnenes troværdighed. Har man vidnepsykologer, som er uddannet specielt til at kunne vurdere det, så tror jeg, det er noget både i sædelighedssager med mindre børn og formentlig også i mange andre sager vil være af utrolig stor værdi med henblik på at få rigtige afgørelser. Så der trænger vi virkelig til en lovændring. I Farsø går livet videre for de familier, som fik livet kuldkastet af en incestsag. Det, der bærer en afgørelse om forældremyndighed, det er børnenes tarv, kan man sige. Esben bliver pur frifundet for alle anklager, men han taber alligevel. Det er klart, på den måde, du bliver udsat for det nu, der kan det på ingen måde opleves som retfærdigt. Efter frifindelsen mister han forældremyndigheden over sine 2 store børn, fordi han på grund af incestsagen ikke har haft kontakt med dem i 2 år. Det har noget at gøre med, at man går ind og vurderer status quo for børnene. Altså man vil være tilbøjelig til at opretholde den situation, børnene er i og har været i gennem længere tid. Jamen det kan ikke være rigtigt. Det er de kriterier, der ligger til grund for loven. Og jeg vil da gerne snart se mine børn og sige til dem, jeg har savnet jer. Tænk på jer ved evig eneste dag i de her 2 år. Jeg ikke har set dem endnu. Han har betalt en høj omkostning allerede, og det kommer han til fremover også. Det er far. Far. Skal ikke bare gå en runde først? Flemming Larsen hævder, at han sad 16 måneder i fængsel på et forkert grundlag. Han kæmper nu for at få sin sag genoptaget ved den særlige klageret. Anita flyttede hjem til sine forældre samme dag, som hun fyldte 18 år og selv kunne bestemme. Hun har ikke set sine 2 mindste søskende i mere end 2 år. Det er 10.000 kroner på gavekort. Det er godt brugt. Hvad er det for en fremtid, du ser for jeres familie, Anita? At den bliver samlet. Helt sikkert. Jeg vil få mine søskende hjem. Hvad skal der til, for det sker, tror du? Ringe og skrive til 2 af programmets medvirkende. Det er den dømte og siden frikendte far Esben Møller Haugaard, der sammen med psykolog Yvonne Thomsen gæster 19 direkte i morgen aften her på DR1. Også denne aften følger vi op på sagen. Det sker i TV-avisen.